Hej, mit navn er Lasse. Og mit navn er Brian. Og i dag skal vi lære freestyle-tricket Hop the World. Det første, du skal gøre, når du laver HTV, er at få bolden op på foden. Når bolden ligger på foden, skal du finde balancen. Derefter sætter du af på støtteben og går over med benet. Nu er det din tur til at vise os, hvad du kan. Vis os, du har lært tricket ved at uploade en video på Instagram med hashtagget VildMedTricks. Så kan du vinde sådan det her par Nike Elastico Superfly fra SPORTMASTER.dk.